Jeg ved slet, hvad jeg skal sige. Jeg er sgu lidt målløs lige nu. Det er så syret, altså. Jeg får meget kraftige kuldegysninger. Det er helt vildt, altså. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Er det crazy, der? En række kendte danskere har sagt ja til at tilbringe en dag i selskab med tre klaverjante vejledere. Jeg bliver berørt af hans undskyld. For at få svar på nogle meget personlige spørgsmål om deres nutid, fortid og fremtid. Og så siger det bare. Det var helt vildt. De klaverjante vejledere ved ikke på forhånd, hvem de skal møde. Du rammer jo noget. Men de kendte spørgsmål kan kun besvares ved at komme i nærkontakt med den åndelige verden. Det var jo nærmest alt det, man havde drømt om, at det her spirituelle verden kunne for en. I dette program møder vi tidligere fodboldspiller Allan Nielsen, der bor med sin familie i Dubai. Allan søger svar på, hvordan han også bliver den bedste far for sine børn i Danmark, og om det er på tide snart at flytte tilbage. Og danseren Mie Martha Moltke, der håber at få kontakt til sin elskede mormor, for at sige ordentligt farvel og høre, om mormoren har det godt nu. Og stand-up-komiker Christian Fuglendorf, der i mange år har haft et hashmisbrug. Og selvom han ikke ryger i dag, søger han svar på, om han nogensinde får bugt med lysten. Jeg vil ikke sige, at jeg er lukket, men sådan lige at sige, at der står en afdød bag ved mig over min venstre skulder, der er jeg måske sådan lidt mere, ja, lidt mere skeptisk. Jeg vil nok gå med et lille smil på hele dagen og sådan lytte til, hvad der sker. Også bare se, hvordan de arbejder. Det er sådan set også en ting, jeg synes er interessant. Jeg vil gerne se, hvordan arbejder en håndlæser. Altså, hvad går det egentlig overhovedet på? Jeg synes, det er altid sjovt med sådan nogle oplevelser, der ligger så langt fra en selv. Jeg er sindssygt åben omkring det. Det er en kæmpe stor del af min verden og min hverdag. Jeg tror absolut også på liv efter døden og inkarnation. Og har englekort og gudindekort og tarotkort englekort og sådan noget. Ja. Er det ligesom fodbold, sådan noget, man samler på? Jeg kan sagtens forstå det, når jeg ikke forstår det. Og jeg har dyb respekt for folk, der siger, at det der er slet ikke mig. Selvfølgelig. Men for mig er det nærmest modsat svært at forstå, hvordan kan man ikke tro, der er noget større mellem himmel og jord. Jeg ville da gerne prøve at høre fra min far, hvis det kunne lade sig gøre. Min familie og jeg, vi bor i Dubai. Min kone var ved at føde vores andet barn, og der ligger hun inde på hospitalet. Samtidig i Esbjerg i Danmark, der ligger min far for døden med kræft og kæmper hans kamp for at blive i den her verden. Så jeg kunne da godt tænke mig lige at sige et ordentligt farvel. Er det swimmingpoolen, det der? Ja, godt kørt. Wow. Altså, jeg glæder mig helt vildt meget til i dag. Jeg har også total respekt for det, så jeg er også mega spændt og sådan lidt... Kunne ved, hvad det er, jeg skal høre. Så jeg glæder mig helt vildt, men jeg glæder mig også på måden af... Det gør også tæt på. Ej, prøv at se den udsigt der. Ej. Jeg skal sige, at jeg gerne bor. Jeg elsker det. Jeg er excited. Jeg er spændt på en god måde. Jo. Det skal jo være ligesom ind til en god fodboldkamp. Der skal der være lidt sommerfugl i maven på en eller anden måde. Og det er det også i dag. Absolut. Og der bliver man bare et bedre menneske af. Dejligt dansk, ja. Den første spirituelle vejleder, de skal møde, er håndlæseren Krumme. Ved at læse i deres hænder, giver hun et øjebliksbillede af deres nutid og personlighed. Jeg betragter hånden som sjælens spejl, og når jeg kigger ind i hænderne, kommer alle hemmelighederne frem. Også det dybeste, som du engang selv har lyst til at erkende. Ej, det er virkelig dejligt. Ej, det er super. Jeg tror sådan en håndlæsning anno 2018, det er ikke ligesom mystisk, som man kunne forestille sig, det vil være i en Aladdin-tegnefilm. Jeg skal læse jeres hænder via jeres linjer. Men inden vi skal i gang med hænderne, så skal vi lave en blindtegning. En blindtegning, det er selvfølgelig jeres personlighed, men det er et øjebliksbillede af jeres her og nu situation. Shit. Yes. I tager nemlig jeres venstre hånd op og kigger på den. Og så starter jeg altså hernede. Alle sammen. Mm. Kun kig på hånden, og så slutter I her. Ej,
Nej. Jeg kigger ikke ned på noget tidspunkt, og har en fornemmelse af, at jeg tegner der en hånd. Så jeg tegner sådan en eller anden indianerfjer, og så kan jeg jo ikke, jeg er jo lidt konkurrencemæssigt, så kigger jeg over, så ser jeg Mie og Christian. Jamen, de tager en hånd. Snor lige. Sådan. Er du sindssygt, det er flot. Nej, jeg tegnede næsten min hånd. Lad mig præsentere jeres fingre. Jeres tommelfinger, det er jeres vilje og jeres stædighed. Pegefinger, det er jeres karriere og jeres hverdag. Langemand, det er jeres ego og jeres psyke. Ringfingeren, det er kærlighed og optimisme. Og lillefingeren, der har vi kommunikation, udfordringer og frihed. Allan, vi starter ud med dig. Okay. Hvor søren skal vi starte hen med dig? Der er, jo sådan, der er så mange ting. Okay. For det første, så er det et ret vildt punktum, du har lavet her. Når du har afsluttet noget, så skal du nok sørge for, at det bliver afsluttet rigtigt. Er du med på, hvad jeg mener med det? Ja. Føler mig bare med. Du har lavet lidt meget tæt bundet sammen din ringfinger og din lillefinger. Og det her, det er jeres omverden rundt om jer. Herinde i de her mellemrum, det er, hvordan I tager imod jeres omverden på. Der er altså lukket ret meget af her. Det er ikke noget, man tænker over, når man møder dig, når man snakker med dig, sådan lige umiddelbart, at du godt kan være lidt reserveret, at du godt kan være lidt... lige skal tænke lidt over, hvordan du lige formulerer noget. Du skal lige tænke lidt over, om det er en, du har tillid til, om det er en, du skal åbne dig op privat overfor. Jeg føler ikke, at jeg er privat, men når det handler om følelser, dybe følelser og private følelser, ja, så vil jeg da mene, at jeg nok er privat. Ej, hvor godt. Godt. Mie? Ja. Der er der gang i din karrierefinger, den vil der bare frem. Du har meget travlt. Ikke? Der er simpelthen så mange... Altså, der er sådan en helt liste med alle de ting, du skal nå at gøre. Alle mulige projekter, alle mulige idéer. Det kommer til dig konstant og hele tiden. Men du er ikke med selv. Altså, det er som om, du bare er en kanal, der gør, hvad der bliver sagt. Men mennesket er du altså også. Så der er noget facade, som du ikke har lyst til, er der. Altså, jeg lever jo af at undervise kvinder i en selvudviklende tilgang gennem kroppen. Acceptere, at de er gode nok, som de er. Og turde åbne op og give slip på frygten, ikke? Og jeg skal lære så meget af mine egne ord. Hele tiden. Det der med at være mor. Der er vi over i empatien herovre. Når det så kommer til at opdrage, så er det noget helt andet. Der er vi herovre, der mangler en streg. Så det der med at sætte grænser, det er lidt svært. Fordi du er så rummelig og forstående, når det gælder familien. Når det så handler om kærlighed, der er det, at du bliver stolt og stedig her. Så bliver du lidt uopnåelig. Der kommer noget mistillid frem. Jeg har bare lyst til at gøre sådan, oh my god. Ja. Jeg synes slet ikke, vi skal snakke om det her, hun siger om kærlighed. Det er sindssygt god mening. Det er godt. Christian, er du klar? Altså, det ligner jo rent faktisk en hund. Altså, dine fingre kigger lidt hver sin vej, så der er ikke noget, du ikke lægger mærke til. Altså, det går vanvittigt stærkt i dit hoved. Der har altid været mange tanker i mit hoved. Det var også en af grunden til, at jeg røg rigtig meget has på et tidspunkt. Skyldes jo også, at det får at slukke tankemylderet. Det er ret godt, at du er så stærk og så stedig at se på. Fordi ellers så vil du blive alt for hurtigt stresset. Du vil blive alt for hurtigt nervøs. Fordi dine sanser er så skarpe, så åbne. Hvis I kigger på de her, så ligner det lidt nogle mennesker, der sådan står og diskuterer lidt med hinanden. Så det er konstant, at der er snak i dit hoved. Det er hele tiden vende og dreje, og nu ser på den ene side og på den anden side. Og så når du ligesom kan mærke, at nu er det ligesom uddebatteret, så bliver du ved. Altså, det er sindssygt så meget tid, du kan bruge på den samme udfordring. Mm. Altså, du kunne godt slappe lidt mere af. Slip kontrollen lidt mere. Jeg kan godt gå og vende situationer i rigtig, rigtig, rigtig lang tid. Også når der ikke er nogen mulighed for, at de kan ændres. Så kan jeg stadig gå og diskutere med mig selv.
om hvorfor jeg sagde eller gjorde eller bla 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 bla. Yes. Fedt. Godt. Det var lidt om jeres blindtegninger, så nu er jeg spændt på, hvordan jeres linjer de ser ud. Allan, lad os se på dig. Okay. Ja, der har vi her nogle dejlige lange linjer. Vi har din karrierelinje, der løber hele vejen herned. Wow. Kan du se det? Ja. Og så har du altså den her, kan du se den her terapeutiske linje? Der er en linje, der løber der, og en linje, der løber der. Ja. Altså, det er nærmest en stjerne, jo mere vi sådan kigger på det. Så det er altså star quality i at være terapeut. Det er altså ret sejt. Wow. Det er noget, der bare kommer, når du åbner munden. Altså, det er bare sådan en healing, der generelt er hos dig. Okay, wow. Hvor sådan skulle hun vide fra, at jeg arbejder med mennesker, i og for sig altid har elsket den del, der har med mennesker at gøre i forhold til udvikling. Værsgo. Ja, tak, tak. Er du klar, Mie? Ja. Det var godt. Altså, der er sådan en masse streger her, ikke? Så dem bevæger du dig opad, de her stiger. Og det handler simpelthen om, at du er så vedbegærlig. Du skal hele tiden uddanne dig på en eller anden måde. Altså, der er hele tiden et eller andet, du kan fordybe dig i. Gør bedre, gør bedre, gør bedre. Er du med på den? Mm. Du skal huske, at når du har hørt noget, behøver du ikke høre det en gang til. Du kan det godt. Du er god nok. Hun nævner jo hele den her sådan selvkritiske tilgang, jeg har. Og er ligesom, hey, det er godt nok. Du er god nok. Stop. Det er godt nok. Det er sindssygt svært for mig at kunne gå med på. Og det er simpelthen så rigtigt, at jeg er så hård mod mig selv. Mærk det. Hvor god du er, så have det fedt med det. Tak. Ja, selv tak. Det med at blive set af anden, det er bare så støttende og helende. Jeg sidder både og kigger på din håndform og på din karrierelinje, fordi at selve din håndform, alt det her fylde, du har herude, det er fede hænder. Fede hænder. Din muskel er et rigtig godt, kreativt energidepot, så det vælter ud af dig. Det vil det sådan set altid gøre, fordi det er du bygget til. Det er bare ikke ensbetydende med, at du gider bruge det hele tiden. Du er knaldhamrende dygtig. Nå. No. Men den der ydmyghed, den der beskedenhed, og så kommer dovenskaben altså også ind. Ja, det er også. Altså, du tager simpelthen ikke dig selv seriøst nok. Mm-mm. Jeg kunne nok nå endnu længere på nogle områder. Jeg byder måske ikke ind med så mange idéer, som jeg gjorde før i tiden. Fordi jeg synes det der med, at man ligger sin sjæl og blod i noget. Og så får at vide, at det er ikke rigtigt, det er vores målgruppe søger. Det gider jeg måske ikke så meget mere. Men det kan da godt være, at jeg skal sparke mig selv lidt i røven og få lidt mere igennem. Tusind tak, fordi jeg måtte få lov til at læse jer. Ja, lige måde. Tak, fordi du ville. Lige måde. Krummer ham jo lidt flere gange undervejs, men det går jo også ud fra, hun gør, fordi hun er et dygtig menneskekender. Jeg går til alt i dag med en eller anden naturlig skeptisk, som er en del af den person, jeg er. Den næste spirituelle vejleder, de skal møde, er det klavoyante medium Sebastian. Han tager kontakt til de afdøde og kan på den måde få svar på spørgsmål i nutiden fra personer i fortiden. Når jeg har kontakt til de afdøde, så kan jeg ofte mærke den måde, de har forladt vores verden på. Og så ser det som min opgave at give deres budskaber videre til de efterladte. Men jeg kan aldrig garantere, hvem der kommer igennem. Jeg vil gerne i kontakt med min far. Min familie og jeg, vi bor i Dubai, og min kone var ved at føde vores andet barn. Samtidig i Esbjerg i Danmark, der ligger min far for døden med lungekræft. Så jeg var ikke til stede, da min far gik bort. Den, jeg rigtig godt kunne tænke mig at få kontakt til, det er min mormor, som døde for 1,5 år siden. Hun har altså betydet rigtig meget. Altså, hvis hun rent faktisk har lyst til at komme og sige hej, så har jeg lyst til, at hun skal vide, at hun har virkelig betydet en verden for mig.
I så fald, hvis vi kontakt, så synes jeg, det kunne være sjovt at støde ind i min oldefar, Helmut. Han døde af alderdom. Han blev gammel. Jeg kan huske, min mor kom ind og sagde til mig, oldefar er død. Og jeg kan huske, at det var det første dødsfald, ligesom har oplevet i min familie. Jeg kunne mærke, at jeg blev ked af det. Hej. Velkommen til Christian. Velkommen. Tak skal du have. Har du prøvet at afdøde kontakt før? Aldrig nogensinde. Jeg arbejder på den måde, at jeg tager kontakt til dem, som har brug for at komme i kontakt med dig. Jeg kan aldrig garantere kontakt til nogen bestemt. Jeg ved jo, at der er en bestemt kuverten. Det kan lige så vel være en anden, der kigger forbi. Ja. Så skal vi se, hvad der sker? Ja. Godt. Til at starte med, så kommer der en hurtig vibrerende energi. Og når jeg siger hurtig vibrerende, så er det simpelthen fordi, at jeg føler, at den her person, den her afdøde, der kommer tæt på nu, har haft et højt energiniveau. Og jeg føler det som værende en feminin energi. Jeg får lyst til at sige, at hun har sådan en bedsteforældre-omsorg-agtig. Og jeg får den her følelse af ligesom fest og farver. Og op på bordene og dans-agtig. Altså, det er den følelse, jeg får. Min mor fortæller bare rigtig tit om det, da min mormor og morfar var unge. Og de danser på bordene og holder fester og elsker mennesker omkring sig. Så der er sådan meget hurtigt, får jeg en fornemmelse af, at det er hende. Der kommer en herre igennem, og grund til lige sådan, det er fordi, 2 sekunder, det går meget stærkt med hans energi. Jeg fik noget ind på klarhørelsen, og det virkede altså lidt som om, at han kom igennem sådan hosene, hvor han hoster. Okay, jeg bliver også påvirket på lungerne omkring brystkassen. Jeg tror, der er nogle udfordringer med lungerne. Min far, han dør af lungekræft. Han får det konstateret 3 måneder tidligere. Han viser mig et O, så jeg føler, der er O i hans navn. Jeg skal lige finde ud af. Nu får jeg også vist et P. Jeg ved ikke, om det er hans initialer eller hvad det er. Jeg tænker, det var godt nok, Sørens. Han omtaler P-P-O. Hvor skulle han overhovedet vide fra, at min far hedder Paul? Du behøver ikke at græde, fordi du har haft tænkt meget på hende. Han viser mig en vugge. Når jeg får vist en vugge, så der er nogen, der er kommet til familien, efter han er gået over på den anden side. Jeg får sådan en følelse af sådan noget Henrik eller sådan held. Forstår du, hvad jeg mener med det? Hvad hedder han? Helmut. Han viser mig et O, så jeg føler, der er O i hans navn. Jeg skal lige finde ud af. Jeg vil gerne i kontakt med min far. Jeg var ikke til stede, da min far gik bort. Nu får jeg også vist et P. Jeg ved ikke, om det er hans initialer eller hvad det er. Jeg tænker, det var godt nok, Sørens. Han omtaler P-P-O. Hvor skulle han overhovedet vide fra, at min far hedder Paul? Jeg føler også, at han var stort familiemenneske. Og han viser sig som... Hvad skal man sige, sådan en faderskikkelse, det vil sige en far eller en, der har været som en far for dig? Det er min far, ja. Super fint. Jeg føler til at starte med en maskulin energi. Og det første, han viser mig, det er ligesom hans hår, der bliver sådan strøget tilbage. Så det var noget, han gik op i, det her med at være velplejet. I så fald, vi fik kontakt, så synes jeg, det kunne være sjovt at støde ind i min oldefar, Helmut. Jeg kan huske, at min mor kom ind og sagde til mig, at oldefar er død, og jeg kan huske, at det var det første dødsfald, ligesom har oplevet i min familie. Når jeg ligesom spørger ind til hans navn, så får jeg vist et H. Om det er fornavn eller efternavn, det ved jeg ikke, men han viser mig bare ligesom det her H her. Altså, nu får jeg vist et E også, så jeg ved ikke, om han... Jeg får sådan en følelse af sådan noget... Henrik eller Helge eller sådan helt et eller andet. Forstår du, hvad jeg mener med det? Hvad hedder han? Helmut. Helmut? Ja. Min oldefar hedder Helmut, så det kan det godt være. Han giver mig sådan en følelse af, at han har været en meget, hvad skal man sige, festlig mand, glad mand. Og han siger, for ham var morgendram vigtig, så altså, han tog en morgendram. Min oldefar, han kunne godt lide at gå ind i Amagercenter og så sidde og få en øl et sted. Men jeg kan ikke lade være med at tænke, at det var der mange mænd i den tidsalder, der gjorde.
jeg får sådan en følelse af, at han har været meget, ja, sådan meget kreativ faktisk også. Altså været god til at tænke ud af boksen på det område, der minder I meget om hinanden. Og det er derfor, han faktisk kommer igennem i dag for at fortælle, at han følger med i forhold til den retning, du har taget, siger han. Mm. Og der giver han mig bare den her følelse af, at hver gang du føler, du går i stå rent arbejdsmæssigt, eller ikke ved, hvilken vej du skal vælge, så kan du faktisk kalde på ham, fordi så vil han komme og hjælpe dig. Okay. For en travl, så kalder jeg på ham hele tiden. Så smiler han, og så siger han, du skal være så velkommen. Jeg er ikke større skeptiker, end det kunne jeg godt finde på. Altså, jeg kunne sagtens finde på, hvis jeg var i en presset situation, så okay, Helmut, hvis du er der. Nu kan jeg godt lige bruge din hjælp. Jeg vil da også sige, at jeg tror da også på Gud. Men det er mest, fordi jeg vil hellere være sikker. Jeg får den her følelse af, at ja, et hurtigt bankende hjerte, selvfølgelig vi dør jo alle sammen med hjertestop til sidst, men jeg får sådan en følelse af, at hun rent faktisk er død af selve et hjertestop. Den, jeg rigtig godt kunne tænke mig at få kontakt til, det er min mormor. Hun har virkelig betydet en verden for mig. For det første, så får jeg sådan en følelse af, der ikke kan komme luft nok ned her, og det er ligesom om, man er sådan lidt tør i halsen. Hun havde rigtig mange ting, så for mig er det svært at lokalisere, hvad det var, der egentlig gjorde, at hun døde. Så det er rigtig rart at høre, at han beskriver det omkring hjertet, og også når han snakker det her med luften og ikke at trække vejret, altså det havde hun meget problemer med. Der er blevet talt om, efter hun går over på den anden side, der er blevet talt om, vi var der jo ikke nok, eller man har ikke været der nok, og den følelse giver hun mig bare, og det er derfor, hun faktisk kommer igennem i dag, for at jeg får lyst til at sige dig, så hun vil gerne have, at du giver slip på den der følelse. Hun fortæller os, at hun ikke har ondt, altså, så du skal huske på, at den her smilende, glade kvinde, altså, jeg får direkte lyst til at gå op på bordet og danse, fordi det var den, hun var. Ja, det var den, hun var. Altså, og det er den, hun er nu, og det vil hun gerne minde dig om. Er du okay, så? Ja. Nå, det er godt. Det er rigtig dejligt at høre. Det er sindssygt rart at høre, når han siger, jeg har ikke ondt mere, så fra hendes side. Fordi hun havde så ondt i så lang tid, inden hun døde. Så det giver så god mening, at hun har brug for at sige, jeg er fri nu, jeg har ikke ondt mere. Og hun siger også, at hun er glad for den afsked, hun har fået, og som du har givet hende. Så det virker, som om du ligesom har givet hende en rigtig fin afsked. Og det vil hun også gerne sige tak for. Så det har hun også set. Da hun dør, der er jeg i Berlin og kan ikke komme hjem. Men det er vigtigt for mig, da jeg får opkaldet. Der siger jeg bare til de veninder, jeg er med. Hey, jeg går lige en time. Og så finder jeg et grønt sted og sætter mig og har en meget særlig afskedsceremoni. Og jeg bliver siddende, så jeg har fornemmelsen af, at hun slipper. Og det var så fysisk faktisk. Jeg er sådan, forsvandt hun langsomt. Og der slap hun. Det var særligt. Der står en herre ved hendes side, som hun også står sammen med, siger hun. Jeg føler ikke direkte, at han kommer igennem lige nu, men hun står bare sammen med den her herre her, og nævner, at han har haft kæmpet, men han står også og har det godt nu. Så det er det, jeg skal sige til dig. Så det håber, du kan bruge. Tak. Ja, selv tak. Jeg synes, det var simpelthen så fint. Og lidt overvældende. Og den her fornemmelse af, at jeg jo tror på, at jeg er sindssygt åben, så kunne jeg mærke den der sådan skepsis undervejs. Ja, men er du åben? Men for fanden, kan jeg jo ikke være rigtigt. Og så da jeg bare slap den og overgav mig, så er jeg bare sådan, shit. Han beskriver, og det er jo kun hans mening, hans holdning. Er du okay? Ja, fint. Nå, det er godt. Han giver mig den her følelse af, at du måske gerne ville have været der noget mere for ham. Og der giver han mig bare den her følelse af, at det skal du slet ikke tænke på. Fordi når du var der, så var du der også. Altså. Og I havde nogle gode stunder sammen, og han siger også tak for de gode snakke, siger han. Så I har haft nogle gode snakker også i forbindelse med, altså, inden han gik bort. Jamen, vi havde en dialog over FaceTime, og vi fik sagt nogle ting. Personlige ting, som vi måske ikke snakker om i dagligdagen. Min far har ikke været følelsesmæssigt og gået dybt ned, og jeg elsker dig, jeg holder af dig. Men han siger nogle ting til mig, som jeg tænker, okay, der åbner han godt nok op. Det virker som om, der er en, der ikke
Han viser mig en vugge. Når jeg får vist en vugge, så der er nogen, der er kommet til familien, altså efter han er gået over på den anden side. Det er den følelse, han giver mig. Og der, selvom de nødvendigvis ikke kender ham, eller kan huske ham, eller har mødt ham eller noget, jamen så følger han med. Er du okay, Allan? Ja. Men det er bare vigtigt for ham at sige, at børn, det betyder alverdens for ham. Og det gør det også for dig, så der mener jeg også meget med hinanden i forhold til den her kærlighed til familien. Tina føder vores yngste pige 4 dage før min far går bort. Ligesom om, at min far siger, jeg kan godt huske det, søn. Jeg er der for hende. Tak for det. Ja, selv tak. Det var fantastisk. Dejligt at høre. Jeg bliver bestemt ramt følelsesmæssigt på en rigtig rar måde. Det var jo så vanvittigt imponerende. For satan, man. Der var simpelthen så mange specifikke, konkrete ting. Det var min far. Det var, som han var over for mig. Det var, som han sagde. Det var, sådan, han... det var hans tanker. Det var ham. Han fortæller bare nogle rare ting om min far. Så præcist og konkret, at jeg sidder og selvfølgelig får en rigtig god følelse. Jeg sad og tænkte på, hvis min mor sidder og ser det her, så vil hun... Allan, hvad har du fortalt ham? Hvad har han vist inden? Så hvis jeg kan sige, mor, zero. Ej, ej. Det er vildt, altså. Det er fascinerende. Ja. Den sidste spirituelle vejleder, de skal møde, er den klaverjante rådgiver Rikke. Hun arbejder til daglig med nogle af landets største erhvervsledere og giver råd og vejledning om fremtiden. Det, jeg gør, når jeg arbejder, det er, at jeg henter klaviantisk budskaber ned omkring den persons muligheder, potentialer og mulige forhindringer, og hjælper dem med et skub i den rigtige retning. Der er noget sjovt, når man bliver presset ud og lave nogle ting, man ikke sådan rigtig sådan falder ind naturligt. Ja. Altså, jeg glæder mig til at spørge Rikke om der, hvor man er i livet nu, og de kampe, man kæmper med på godt og ondt, om det er sådan noget, der bliver ved. Men i det hele taget, synes jeg, bliver det bare meget spændende at høre, hvad hun siger. Altså umiddelbart, så vil jeg spørge, at jeg bor i Dubai nu, og vi har rødder i Danmark og elsker Danmark. Hvornår vil det så være, at det vil være passende at komme tilbage til Danmark? Det kunne da være fedt, hvis der var sådan, lad os bare sige en tidshorisont på det. Det kunne da godt tænke mig at vide. Jeg kan godt tænke mig at høre den der med, at jeg ikke helt tør at træde ind i det, jeg faktisk tror på og har lyst til at lave. Altså, var det sugt der igen. Ja, skål. På en, skål. På en dag. God dag. Spændende dag. Anderledes dag. Jeg kan godt tænke mig at få svar på, om det, jeg laver allermest af, som er de her kvindekurser omkring selvudvikling gennem dans og kroppen, om jeg mærker rigtigt i at ligesom turde gå endnu mere ind i det og steppe det lidt op. Det må hun rigtig gerne hjælpe mig lidt med. Hej, jeg hedder Rikke. Hej, Mi. Hej. Og jeg har skænket noget te til dig, hvis du har brug for noget at styrke dig på. Ja. Jeg er klaverjant. Og det betyder, at jeg kan hente nogle informationer ned til dig. Du har altid dit eget fuldstændig frivalg til at gøre med det, jeg henter ned, som du vil. Og sidst, men ikke mindst, så har du jo også ansvaret altid for dit eget liv. Ja, ja, selvfølgelig. Skal vi gå i gang? Det synes jeg. Ja. Altså, det første, du sådan viser mig, det er din stædighed, det er din vedholdenhed, det er din udholdenhed. Men det er også som om, at du sjældent dvæler ved det, der går godt, og så sådan, om så, hvad, så læner jeg mig bare tilbage, og så fortsætter vi bare med at gøre det. Det er rigtigt. Og det kan være en kæmpe styrke, og det kan også være nogle gange, hvor man siger, okay, og så stop nu, Mie. For det udholdenhed er jo på godt og ondt, ikke? Dit firma, det kører super godt, og du har et super fedt koncept. Du har fat i en nytænkning af bevægelse. Jeg føler, at det er sådan en form for balancering af yin og yang på en eller anden måde. Og hvis du ikke allerede har det i dit univers, så synes jeg også, at du skulle lave produkter og camps og danse weekender og hvad alt sådan noget, ikke? Det er vildt dejligt at høre. Og sådan en, det skal jeg jo så gøre, ikke? Ikke fordi hendes ord er lov, men fordi hun snakker fuldstændig ind i det, som der er noget i mig, der kalder på. Det første, som jeg får ind omkring dig, hvilket jo selvfølgelig ikke undrer nogen i og med, at du ligesom er sportsmand, men det er også sådan den her konkurrence og det her ønske om at altså gøre noget godt. Ikke? Du føles som en herre, som virkelig, altså du kan simpelthen sidesætte dit egne smerter og din egne behov så meget for sagen eller for kampen. Mm-hmm. Der er sådan mentalt
overskud og en mental robusthed. Men der er ligesom heller ikke levnet noget som helst luft til, at Allan så må få lov til egentlig lige at synes, at livet er lidt svært, eller det er lidt hårdt, eller jeg er sgu lidt ked af det, ikke? Det gør man ikke rigtigt i Allans bog, altså. Den der med at vise følelser, er jo ikke noget, der har været, jeg har brugt til noget, at jeg kunne bruge til noget fra min virke som fodboldspiller. Christian, det første, som der kommer ind omkring dig, det er din ualmindelig store nysgerrighed. Og også din evne til at bringe dig selv udenfor. Og jeg føler det som om, at du sommetider nærmest er en iagttager mere, end du er en udøver. Ja. Kan du genkende ja, det? Ja. Nu ved jeg godt, at du er komiker, men jeg føler, du kan så meget andet end det. Altså, jeg ved ikke hvorfor, men det er som om, at den der komiske side, det går mere på, at det er en form, som passer godt til dig, fordi den ikke er så formel. Men dybest set kunne du også bare gøre så mange andre ting. Ja. Så for mig har du et talent, som handler om at kunne formidle og påvirke. Ja. Og det er sådan noget, jeg kan se hos historiefortællere, forelæsere, professorer. Men fordi du ligesom har en anden kodning om, at du ikke er akademisk, så har du ikke ligesom valgt den. Ja. Kan du genkende det? Ja. Men du har egentlig ram nok til at gøre det, hvis du vil. Ja. Og du har også brug for, og jeg er faktisk sådan, Christian, du har også brug for at skabe den her vinkling på din måde, fordi ellers så synes du faktisk, at du står så lidt stille. Altså, du trænger til, at der skal ske noget nyt. Så dit potentiale er at lave en ny genre. Shit, mand. Jeg bliver allerede træt. Men ja. Jeg går meget med tanker om, at jeg kan gøre tingene på en ny måde. Jeg kunne godt tænke mig at arbejde med noget lidt tungere og udfordre mig selv noget mere på det. Det har jeg fundet en glæde i. Når jeg har snakket med folk, der faktisk ved noget om noget, så er jeg begyndt at opdage, at jeg er måske en meget god formidler. Jeg er meget godt bindeled mellem folk, der er rigtig kloge, og folk, der ikke ved så meget. Er der et spørgsmål, du har med til mig i dag, som jeg ikke har svaret? Jamen, jeg har været misbruger med stoffer, og er det nok stadigvæk. Mm. Og det vil jeg gerne sådan vide, om der er en udvej. Så har jeg altså en herre, der bliver ved med at stå og vinke, så vil du ikke godt. Det har noget med din børns trivsel at gøre. Punkt 1, så er du ikke en sygt menneske. Mm. Så du saboterer faktisk dig selv. Jeg har været misbruger med stoffer, og det vil jeg gerne sådan vide, om der er en udvej. En følelse er, at det er et modtræk til, at du har brug for så meget kontrol nogle steder. Og så skal du ligesom have en ventil et andet sted. Ja, det ville bare være fedt, hvis det ikke var ja. Oh, yes. Min fornemmelse er ikke, altså punkt 1, så er du ikke en sygt menneske. Mm. Så min fornemmelse er, at du har set dig selv være så forskellig fra andre, så har du lavet en anden tese om, og så må du fejle et eller andet. Eller sådan. Ja. Jeg kan ikke, i hvert fald ikke finde ud af, hvorfor. Det er bare spot on. Jeg ved ikke, om det er mig, der har lavet tesen, men jeg blev indlagt, da jeg kom på børnepsykiatrisk afdeling, da jeg var 10 år gammel, og røg på specialskole i 3,5 år med DAM, børn og autister og sådan noget. Så fik jeg en fejldiagnose, fandt den ud af efter 3,5 år, og så kom jeg tilbage. Men der havde ideen om, at der er jeg bare noget. Men så har du en forklaring anderledes herpå. Ja. Men jeg har jo egentlig, har det jo været en meget fin undskyldning. Det er en meget god sutteklud at have for mig. Hver gang jeg synes, det hele er lidt hårdt, så kan jeg sige, ja, men jeg er også misforstået, jeg har det ikke så godt. Og det ved jeg jo godt, jeg kan gemme mig bagved. Du har en rigtig stor båndbredde deroppe, ikke? Jo. Så du er faktisk for mig for kvik til at gøre noget, som ikke er meningsfyldt for dig. Så det tangerer over i det, jeg kalder et selvsabotagemønster. Ja. Så du saboterer faktisk dig selv og bruger ikke dit intellekt til at sige, prøv at høre, det vil jeg da gerne holde op med. Der er vel noget frygt eller noget. Jeg kan slå til eller sådan. Jeg ved det ikke, men det er nok sådan noget. Jeg tror ikke, der er noget frygt. Nej. Jeg tror, det er autopilot, og så er det, fordi du ikke har truffet en bevidst beslutning om at stoppe det, og så har du ikke fundet noget at gøre i stedet for. Ja. Så derfor vil jeg sige til dig her til sidst. Vil du? Tør du? Ja, det synes jeg. Så lov mig, når du rejser din yndige lille pariserrøv fra den stol der. Ja. Og så gør du det. Så kommer jeg til at sidde her et stykke tid. Nej, men det er en aftale. Lad os sige det. Tak for det. Ja, det var rigtig hyggeligt. Jeg har ikke gjort noget ved det, fordi jeg ikke gider. Jeg har ikke givet. Det er en god undskyldning. Det er en undskyldning for ikke at gøre noget ved det. Men jeg skal jo bare acceptere, at jeg godt kan slippe kontrollen uden hjælpemidler.
Nu har jeg jo lyst til at spørge dig, om du måske kunne have et spørgsmål med til mig, der handlede noget om parforhold eller noget den slags i dit liv. Fordi jeg vil gerne lige sige noget, så kan du lige få lidt ro på, mens jeg lige siger noget om det andet. Okay, hvor kan jeg leve hen? Det er så vildt, at hun begynder at åbne for hele den der kærlighedsboks, som om, at det er ligesom det, jeg i bund og grund vil have svar på. Og hun mærker jo det, der er inde i mig. Fordi det er jo rigtigt, altså helt ærligt. Så det er det, der fylder mest, for det er det, jeg tror allermest på. Altså, det er svært, hvad jeg skal spørge om. Det er jeg helt klart bange for det. Fordi jeg har været... Og så dels stadig er... sindssygt ked af det, det sidste år. Ja. Som ikke rigtig vil slippe mig. Og som måske bare vil være rigtig rart at få at vide at slippe det. Nu tager jeg lige din egen medicin, ikke? Og det er jo balance i krop, sind og sjæl. Og sjælen bliver ikke glad af at arbejde. Og sjælen bliver glad af kærlighed. Og så har jeg altså en herre, der bliver ved med at stå herover og vinke sådan, vil du ikke godt fortælle mig, siger han sådan, ikke? Så det er altså en, du kender. Han retter sådan hele tiden lidt på sit tøj, fordi han vil så gerne tage sig pænt ud til dig, ikke? Og jeg føler også, at han har sådan en intensitet, når han kigger. Ved du så, hvem det er? Jeg har et bud. Ja. Åh, Gud, det er så underligt. Havde du et spørgsmål med til mig i dag? Jeg bor i Dubai, og har boet i Dubai fire år. Ja. Min kone Tina og jeg, så tager vi et år ad gangen. Vi skal lige prøve at se, hvordan fungerer det, og ikke mindst med hendes ridesport. Jeg havde nogle børn herhjemme. Ja. Så tanken var sådan, du ved, okay. Jamen, hvordan ser den tidshorisont ud, ikke? Rent klaviant, så er vi ikke særlig gode til tid, fordi der findes ikke rigtig tid der, hvor vi henter det ned. Men det, jeg dog kan sige til dig, det er, at min følelse er, at det ikke har så meget med jeres trivsel at gøre, men det har noget med din børns trivsel at gøre. Og jeg føler faktisk, at du føles mentalt langt væk fra dem. Så den geografiske afstand og den mentale afstand bliver større og større. Ja. Og derfor vil jeg sige, Allan, så længe at de har den alder, de har, hvor de har rigtig meget brug for deres fars nærvær, og at de lige kan drible forbi, og lige, du kan lige køre hen og sige hej, hej og sådan noget, så vil jeg vurdere, at det er vigtigere for dig i livet, end at det går super fedt med... Absolut. Der er der ikke noget, der er omfamilier er vigtigere. Nej. Jeg ved jo, at jeg tog et valg på et tidspunkt at flytte til Dubai, hvor der så stadigvæk var to af børnene herhjemme. Og det er jo en afstand og en distance, man har der, og velvidende, at jeg ved, at jeg ikke kan være der i dagligdagen for dem. Og der bliver jeg ramt, for jeg ved det godt. Bagsiden af medaljen er bare, at der er nogle ting, som de ikke involverer dig i, fordi at han kan alligevel ikke gøre noget, vi vil heller ikke bekymre ham. Altså, der bliver sådan en lille smule hensynsbetændelse for de piger, ikke? Ja. Det er faktisk ikke begge to, det er primært den ene. Og du ved godt, hvem af dem det er, ikke? Mm. Ja. Og selvom at du vil ønske, at hun tog nogen og ringede op, så vil hun ikke belemre dig med det, fordi så ved hun gør dig ked af dig, og du kan alligevel ikke gøre noget ved det. Jeg tror bare, man ønsker at være, den bedste far, man nu kan være, ikke? Mm. Det er voksne piger, det er stærke piger. Når det så er sagt, så ved vi også selv godt, de stærkeste, de har brug for at få et skulderklap og noget rosende og noget opbakning i livet i dagligdagen. Jeg ser det ikke som, at du nødvendigvis skulle flytte hjem. Jeg ser det som om, at du skulle være noget mere, altså her. Så det kan godt betyde, at du måske så skulle overveje at sige, jamen, jeg har også et sted, altså en lejlighed eller et hus, eller hvad du nu kunne have, og hvor I ligesom kunne connecte, og det føler jeg bare vil være en langt, langt større gave. Absolut. Når man har det altid et ønske om at kunne være der for sine børn, på mange måder, og ikke mindst på det plan, hvor vi taler om. Ja, så hvis det er overhovedet, der er muligt at skabe sådan en ramme, så vil jeg sige, jo før, jo bedre. Ja. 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 Spændende løsning. Kender du sådan nogle gitre, der er foran sådan nogle juvelbutikker, sådan nogle, der kører ned, ikke? Sådan føler jeg, at når der er noget emotionelt på spil, så kører der gitter ned foran mig. Ikke? Prøv nu at give dig hen til det, fordi du går ikke i stykker. Når hun siger, Mie, du går ikke i stykker, så er det jo ikke muligt for andre at vide, hvor vild den sætning er for mig. Den er rigtig vild, fordi det er det, jeg mangler. Så gitteret er en eller anden falsk illusion om at beskytte mig selv. Jeg er med på, at jeg lukker af for det, jeg allermest har brug for og ønsker. Ja, det giver helt mening. Tusind tak. Værsgo. Den her oplevelse med Rikke har været fantastisk. Hun er så sej, og det har givet mig, jeg tror, meget mere, end jeg lige kan fordøje lige nu.
Jesus Christ, man. Der var så meget genkendelse, og der var ikke noget, min krop ikke kendte i det, hun sagde. Hun talte lige ind i det, jeg besluttede mig for, at jeg ikke ville åbne for. Og det var kærlighed? Ja. Eller hvad? Hun strak den lige lidt ekstra, ikke? Til at sige, der står en eller anden ved siden af, jeg banker lidt på. Altså, en eller anden, du har mødt. Det var sindssygt. Jeg har lyst til at gøre sådan her. Jeg fik sådan, hvor kan jeg gå hen? Jeg kan ikke løbe nogen steder, mand. Hvor glæder mig at komme væk? Det var fantastisk. Hun er virkelig sej. Og det var. Prøv, det har været så sindssygt en dag. Og jeg tror helt ærligt, jeg skal lige sove og lande på det og vågne op i morgen. Og hvor er det dog fantastisk, at man bare lige får de ting serveret, man har brug for. Helt ærligt, det er da for sindssygt. For mig har det næsten bare været sjovere at se jer opleve. Der er noget befriende for mig at se mennesker, der bare tager noget ind sådan råt for usiden. Det kan jeg godt lide. Det var meget, meget smukt at se. Altså, jeg har det sådan med i dag. Jeg føler ikke, jeg har haft en sur nej-hat på. Jeg føler heller ikke, jeg har haft sådan en helt blåret ja-hat på. Jeg føler, at jeg har gået til det så åbent, som jeg kan være på nuværende tidspunkt. Mie, hvem er det, der står derude og banker? Nå, men skål på det. Skål. Skål på det. Og hyggeligt at være sammen med jer. Tak.